dag. Giv ham kaldet, giv ham kaldet. Kom med det. Skal vi give ham kaldet? Kom kaldet, kom med det. Hvad er kaldet? Ja, det ved du godt. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Du gør det, okay, du gør det. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke se mig selv øjnene efter, så. Pas på jer. Åh! Nej. Nej, nej, men det er ved med at prøve at køre flere køretøjer. Nice. Må du sige med undskyld her, er du okay? Ja, den tager jeg på mig. Det må du sgu undskyld. Ja, tak for det. Hold da kæft, man. Han tog den i stiv arm, ham der. Ej, nu stopper det! Hvor kommer de fra, mand? Er det ikke dem, eller hvad? Det var fandme hans egen skyld, det der. Det vil jeg gerne sige. Det er de fucking flabbede betjente. Christian, tak for det. Ring til leasing boss igen. Jeg lovede jer det sgu! Jeg gjorde det! Nej! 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 For satan! Fuck, det er godt! Nej, hvor er det dumt! Når hun kommer, så slår vi. Ja, jeg trækker mig. Ja, når hun væk, altså. Ja. Når hun skal sige noget først. Hvad tror du ikke ham der, han tænker? Det er nogen, der er rundt og sjæl. Det er en borg, går der her. De vækker mig. De vækker mig. Undskyld for helvede. Undskyld. Hvem er de her? Kæft. Der ligger noget i, der jeg ikke skal køre rundt. Jeg ved ikke, hvad der blev sagt, faktisk. Ja, vi blev nødt til at løbe herfra. Det er fedt, Daniel. Fuck, hvor er du dårlig til at køre bil. Hvad sagde mine? Jeg vil vise dig noget måske, men jeg ved ikke, om jeg stoler på dig, Pappen. Hold nu op med det der med, du ikke stoler på mig, Daniel. Jeg har synes 4 loyale venner, og du er en af dem. Du mener alt, hvad du siger. Nej, jeg gør ikke, Gustav. Er du helt sikker, Pappen? Jeg er god til at Pip. Hold da til! Jeg skal pisse. Fuck, det er lortespil. Ej! Fucking fanboy. Jo, jeg skal fange ham. Jeg skal også få ham til lige at smadre hans stol. Ej, I kører lort i en jakke, der får ham til at tilt. Pablo. Hallo? Efter så laver vi briefing i rum i lokale rummet til udskift. Helve, vi har altså lige en rum i vogn, der er kørt ind i en tank. Vi er lige lidt bagud. Bare ved lokale udskift. Og vi ser et jeg kan høre noget metal, der banker herovre. Vi skal have dem flyttet hurtigt, inden lortet styrter sammen. Yes. Ja, skynd dig. Nej, vi
hvis vi har nogen med i morgen, så kan vi få et par... Hun er helt væltet, bro! Den gæster, for den kører fuldstændig retarderet hernede i byen af. McDonald's er 52 skift. Okay, vi kører nu sydgående retning, passerer det røde parkeringshus. Jo, det skal jeg i aften, Mathias, så der kommer ikke så meget vejr. Ej, chat. Chat, min stream lagger i går. Jamen, det foregår der. Chat, du kører lige væk herfra. Til alle bedste, tak fordi det er follow. Chat, lagger streamen. Nu stopper han seriøst, den gamle fucking mand. Jeg boller ham. Jamen, altså, jeg mener det. Nu henter jeg min fucking... Nu henter jeg den lort. Lad nu være spam live! Ja, det er fint live. Det er fint. Ødelæg serveren nu endnu mere. Ødelæg serveren endnu mere live. Det er så fint. Så fint. Har du det godt med dig selv, eller hvad? Jeg går ind på en stream. Jeg går ind på en stream, og så ødelægger jeg det. Jeg fucker det op nu. Jeg dater så hele lortet nu. Der ryger til jer så også. Det er flot! Fedt spil, mand. Ja, det skal bare sidde og grine der til. Det kan bare sidde og grine. Så er vi inde. Det første gidsel, vi tager, det slår vi ikke lige ihjel. Er vi enige om det? Hvorfor siger du det? Ah! Mami, hun er skør. Hun danser med min tidsøg, mand. Hvad? Hvad er det kraftigt op med? Op med hænderne! Op med hænderne! Op med den! Det er politiet. Op med hænderne, op med hænderne, op med hænderne. Prøv at høre her, dreng. Hvad sker der? Fuck, foregår der? Hvad fanden sker der med din stemme? Det er du på toilettet, eller hvad? Ej, er det sådan noget? Hallo! Kom væk, mand. Jeg er ude på toilet. Hvor er jeg kommet med? Altså, det lyder som om, jeg har taget at snakke med en krop, mand. Du er med i poolen, eller hvad? Ja, bare slags ham, den fede søst. Han er jo fucking god. Hej, Magnus! Hej! Hold din kæft! Overhovedet ikke, jeg skød i jorden! Hvad skød? Lige til højre, lige til højre! Til højre, lige til højre! Jeg tager ham! Yeah. Oh, jeg fucking low! Jo! Han er der! Hvad laver du? Hvorfor skud? Ja, han løber lige ind i mit skud. Der var jo ikke nogen af dommerne, bro. Jeg sagde det til dig 40 gange. Lad mig at skyde hinanden. Lad være med at fuck. Skal I lige have den her? Det næste er utroligt, som jeg jagter berømmelsen nu snart. Jagter den mig, og så jagter jeg skjul. Jeg tager op, tager på job, drejer rundt i deres hjul til. Kapitalismen binder alt på en knude. Har du ikke råd til en ring? Har du ikke råd til en brud? Ved de fleste dør alene, derfor jeg visker til Gud. Fuck you for mig selv. Dans bil, dans penge og bare kører afsted for mig selv. Jeg drømmer om at være fri, økonomisk, udfolde mig erotisk på en lille ø, der er tropisk.